Detox 18.6 er meget, meget effektiv i forhold til type 2 diabetes. Inden at du starter op på 18.6, så vil jeg anbefale, at du snakker med din læge om det først. Det er også vigtigt, at du er fortrolig omkring dine kropsreaktioner. Og hvis du føler, at du har styr på dit insulin, og du føler, at du har styr på dine kropsreaktioner, så kan jeg varmt anbefale dig at prøve 18.6, fordi der er rigtig mange studier, som viser, at principperne for 18.6 er super effektive for type 2 diabetikere. Der er det første studie, som jeg faldt over. Det var et studie, som jeg tror det var fra 2011, som testede type 2 diabetikere, som samlede deres måltider til 2 hovedmåltider, i stedet for at spise 6 mindre måltider i løbet af dagen. Og jeg kan huske første gang, da jeg så studiet, så var jeg virkelig forundret over det, fordi det var stik imod alt, hvad var normal viden omkring type 2 diabetes. Jeg er blevet oplært med, at for at have et stabilt insulin og blodsukker, der skal man spise 6 mindre måltider i løbet af dagen. Og det er det, som alle type 2 diabetikere, som de får at vide, at de skal gøre. Men det her studie, det skød det fuldstændig til grunden. Og det viste, at de faktisk fik reguleret deres sukker, uden at ændre på noget som helst andet, end at de samlede deres måltider til 2 gange i løbet af dagen, altså 18.6, frem for at spise 6 mindre måltider i løbet af dagen. Der var også et andet studie, det var fra 14, tror jeg, hvor at man målte deres blodsukkerniveau. Og det eneste, som de ændrede på, det var, hvornår de spiste. Altså de lavede 18.6, og deres blodsukkerniveau reducerede med mellem 3-6%, og det fasende insulin, og det her, det er interessant, det blev reduceret med mellem 20-31%. Og det fasende insulin er jo det, som afgør, om du har en type 2 diabetes eller ej. I den næste lydfil, der skal jeg nok forklare omkring insulin og effekten af det, så kan du lytte på den, hvis du er interesseret i det. Hvis du ikke er, så springer du den bare over. Der var også nogle andre studier, som viser, at den type nyreskader, som diabetikere de ofte får, det er typisk type 1 diabetikere, der får det. På grund af den mængde insulin, som vi får i kroppen, der skader man nyrerne. Men bare ved at lave en detox 18.6, så reducerer man den type nyreskade, som diabetikere ofte de får. Og det betyder altså, at 18.6 er enormt effektiv på alle, som er insulinresistente, alle, som har syndrom X, og alle, som er type 2 diabetikere. Du kan se her Kirstens oplevelse, som hun havde på 18.6. Hun, efter bare en uge, så havde hun tabt 2 kilo, og hendes fastende blodsukker, det var gået fra at være på 14, så var det gået ned på 6,9. Og det var bare på en uges ændring af, at hun ikke ændrede på noget som helst andet, end det, som hun plejede at gøre, men hun samlede sine måltider til en 18.6. Så det har altså en kæmpe, kæmpe stor betydning, hvis du er type 2 diabetiker, eller hvis du kender en, som er type 2 diabetiker, så foreslå dem, at de prøver en 18.6. Der er jo ikke noget at tabe ved det. Du samler bare dine måltider til, at du spiser morgen, frokost og aftensmad i et 6 timers vindue, og de resterende 18 timer, der faster du. Så du har jo ikke tabt noget på det. Du spiser det samme, som du plejer. Det handler kun om, hvornår at du spiser. Og det har altså en mega stor effekt. Så glæd dig.